Det er sådan en trekant, stjerneagtig. Mercedes måske. Det er så nogle hjul, der sidder på sådan en kasse, som man har nede under sengen. Sådan en, hvor man kan have ekstra tøj eller juleting eller noget som helst i. Så synes jeg, at man skal bare gå ind og sige, jeg tager lige de der hjul, fordi jeg skal bruge dem til noget. Og nogle gange så sidder der 4, nogle gange sidder der 6. Og så kan man lige tage dem fra den ene kasse. Man kan også bare tage dem alle sammen, fordi så lægger man jo ikke mærke til, at der er forskel på dem. Men det er sådan, så man får fat i de hjul, der er på. Det er rigtig nemt. Og så er der noget andet, vi snart skal bruge. Og det er sådan et her sibetov. Hvis der går en pige, som er ret irriterende i parallelklassen, som skal sibe hele tiden og prale af, hvor meget hun kan sibe, så skal vi vente til en dag, hvor hun har glemt det ude i skolegården, og så midt i timen, så siger vi, jeg er hovedpine, nu går jeg hjem og sover, eller hos min mor. Og så går man, og så på vej hjem, der går man lige hen der ved legepladsen, hvor hun har glemt det, sibetovet, og så tager man det bare med hjem. Så har man det. Herinde i, der er der som regel bare en knude, man lige kan binde op og tage lige den anden. Så tager der sådan en knude indeni. Nu kan jeg lige så godt fortælle, det her, det er en slags, det er en rigtig drengepigegave. Det er nemlig en slags brandbil, sådan en, der kører ud i lufthavnen, hvor den skal kunne køre meget, meget hurtigt ind, og så har den 10 millioner liter vand indeni. Og så sidder der sådan en kæmpe stor en ovenpå her, og den kan dreje. Og så kan den bare hen på flyvemaskinen. Tjuk, tjuk. Så, der har jeg fået en idé. Sådan her, der sidder sådan en dreje en ovenpå. Må ikke man kan bruge den til det? Det var det, jeg tænkte, at man kunne. Den her kakao, den har vi altid. Ellers så siger vi bare, at vi skal have noget. Så får vi det. Så har vi den her. Og så tror jeg bare, at vi skal klippe den hele vejen ind. Og resten af det der sibetov, vi har brugt, det kan man jo gemme, og så kan man bruge det til noget andet. Okay? Og så kan man sætte den sådan der, og så kan man gøre sådan, den kan dreje. Okay? Så sidder der. Wet, wet, sådan der. Så kan man dreje den ene ende, og den anden ende af flyvemaskinen. Og så bliver vi nok nødt til at vente. Julene skal vi vente med til i morgen, tror jeg. Og det der er nede under til julene, til at sætte julene fast, men det skal i hvert fald have lov til at tørre i en halv dag. Nå, nu har det ligget og tørret siden i går, og så må vi se, hvad der så skal ske i dag. Ny lim, ikke? Det er jo helt fantastisk. Og så sidder der med den her nye model, der sidder faktisk sådan en, prøv at se, sådan en lang tut. Det er altså meget, meget nemmere. Nu vil jeg gerne prøve noget, og det er, kan I huske dem her? Det var den, der skulle sidde nede under. Og sådan ser den ud. Kan I se det? Og så skal vi have fat i de fine hjul her. Og den satte vi jo på, for at de skulle holde. For at den der og den der, det kan holde dem sammen, så, det bliver en, så de kommer til at sidde. Så den nogenlunde lige de her hjul. Nu, jeg håber altså, det virker. Prøv lige at se en gang. Drej, drej. Er det ikke bare helt utroligt fantastisk? 1, 2 og 3. Nej, nej, nej. Ved I nu hvad? Er det ikke bare helt utroligt flot? Til der passer lige. Til der passer næsten lige. Og den der passer også næsten lige. Helt utroligt, ikke? Så havde vi det sidste pind, vi skulle bruge her. Den skal jo bare sidde den der. Sådan, mand. Så har vi nogle hjul. Og kan det fejre rundt? Ja, det kan den. Og det kan den. Og så skal de jo sidde nede under den her fantastiske lufthavns truck, som er en brandbil. Så er der mange hjul på. Kan I se det? Prøv at se. Så går den lige ned der, sidder der lige noget nas. Og her, der går den sådan lidt skævt ned. Det er for, at det skal se sejt ud, ikke? Så skal vi bare have noget lim her. Svit. Og der må jeg altså ikke
Det skal helst ikke være sådan, det kører ned i hullet. Og så bliver det svært. Fordi nu skal jeg dem her til at ligge, uden at de kommer til at ryge ned i linen. Og der. Prøv lige at se. Og så kan vi sætte denne her på. Så er det meningen, den sidder sådan der. Prøv lige at se. Sådan. Og sådan. Og sådan. Og sådan. Så har vi simpelthen hele understellet til den. Jeg kan nok se, det er lidt af et projekt, ikke? Så kan man faktisk stille den op af noget. Og det har jeg tænkt mig at gøre, fordi så fylder det ikke så meget. Okay. Så er det med hjulene lavet.